navn er Martin Jensen, og jeg går egentlig og overvejer at starte min egen YouTube-kanal. Så det har jeg sgu tænkt mig at gøre. Og det kanalen egentlig kommer til at handle om, det er egentlig bare mig, der laver noget video fra mit liv, og ja, egentlig bare ævler, hvad jeg har lyst til at ævle om, og hvad der lige lægger mig på sinde. Og så er det måske også lidt et mål med den her YouTube-kanal om og måske få noget mere ud af mit liv, måske komme til at opleve noget mere. Jeg går egentlig meget og keder mig i øjeblikket, men jeg skal til at have mig en hobby, så jeg har bestilt en drone. Ikke bare sådan en kedelig Phantom, DJI Phantom eller sådan noget. Det er bare sådan, det er sådan en racing drone, FPV, First Person View Racing Drone. Så det skal nok blive meget sjovt. Der er alle mulige løb og skæg ting og sager inden for det. Det er fandme næsten ligesom blevet Formel 1 nede i Dubai. Der har de sådan en kæmpe, ja, ligesom en racerbane, men så bare en dronebane, ikke? De har brugt flere millioner på at lave dernede, men de har jo også rundt fuld af penge nede i Dubai. Så det skal jeg tage i gang med, og så må vi se, hvor meget undercover dronemiljø, eller underground dronemiljø, der er her i Danmark. Det skal nok blive spændende at flyve lidt rundt. Så der kommer nok også nogle dronevideoer på det. Jeg er så meget dronefixeret i øjeblikket. Jeg vil også rigtig gerne i gang med det her YouTube, så det er jo bare at smide tøjlerne og så bare komme i gang. Før eller